I den forrige video lærte vi de små tabeller, altså 1-tabellen til og med 9-tabellen. Vi løb dog lidt tør for tid. 1-tabellen til og med 9-tabellen er det, vi kalder de små tabeller. Det er de vigtigste tabeller at kunne. Hvis man kan sige små tabeller, kan man i virkeligheden løse alle gange stykker. I denne video vil vi se på 10-tabellen, 11-tabellen og 12-tabellen. 10-tabellen, 11-tabellen og 12-tabellen. Og vi starter med 10-tabellen. Hvad giver 10 gange 0? 10 gange 0. Ligegyldigt hvilket tal man ganger med 0, er svaret 0. 0 plus 0 plus 0 10 gange er lige med 0. Så hvad giver 10 gange 1? 10 gange 1 er det samme som 10 en gang, eller 1 plus 1 plus 1 10 gange, det giver altså 10. Hvad giver 10 gange 2? 10 gange 2 er det samme som 10 plus 10. Det er det samme som 10 plus 10, og det er lige med 20. Og læg mærke til, at svaret stiger med 10, hver gang vi ganger med et tal, der er en større end det forrige. Hvad giver 10 gange 3? 10 gange 3. Det er det samme som 10 plus 10 plus 10. Vi kan også sige, at det er det samme som 10 gange 2 plus 10. Det er lige med 30. Der er efterhånden et mønster i det her, så hvad giver 10 gange 4? 10 gange 4 er lige med 40. Og læg mærke til, at 10 gange 4 er lige med 4 med et 0 bagved, altså 40. Hvad er 10 gange 5? Det er lige med 50. Når man ganger 10 med hvilket som helst tal, er resultatet det tal, man ganger med, med et 0 bagved. Man behøver derfor næsten ikke huske 10 Lad os fortsætte. Hvad giver 10 gange 6? 10 gange 6 er lige med 60. 6 med et 0 bagved. Hvad giver 10 gange 7? Det giver 70. 10 gange 8 er lige med 80. 10 gange 9 er lige med 90. Så hvad giver 10 gange 10? Det er interessant. 10 gange 10 er det samme som 10 titaller, eller 10 med et 0 bagved. Det vil sige, at det giver altså 100. 10 med et 0 bagved. 100. Vi kan altså se, at når vi ganger med 10, skal vi bare tilføje et 0 til det tal, vi ganger med. Hvis vi sagde 10 plus 10 plus 10 10 gange, ville svaret være 100. Hver gang vi ganger 10. Med en mere lægger vi altså 10 til resultatet. 90 er det samme som 10 plus 10 plus 10 9 gange. Nå, lad os fortsætte. 10 gange 11 er lige med 11 med et 0 bagved, altså 110. Og hvad giver 10 gange 12? 10 gange 12 er lige med 120. Det her er altså 10-tabellen, men når vi nu kender mønstret, kan vi faktisk gange hvilket som helst tal med 10. Hvad giver 5.732 gange 10. Det er lige med det her tal med et nul bagved. Det er altså lige med 5, 7, 3 2 med et nul bagpå. Det her komma betyder ikke noget. Se bort fra det. Det er bare for at gøre tallet lettere at læse kommet bare i det, sætter ind for, at det skal være lettere for mig at læse tallet, så det skal du egentlig bare se bort fra. Nå. Svaret på 5.732 gange 10 er altså lige med 57.320. Vi tilføjede et nul bag på 5.732. Det er altså forholdsvis nemt at gange med 10. Vi gangede altså noget med 5.000 med 10. Og svaret blev noget med 50.000. Det var det samme, der skete, da vi gangede 5 med 10, da vi gik fra 5 til 50. Den her gang stod der dog 5.000 i stedet for 50. Derfor blev svaret 50.000 i stedet for 50. Og i den næste video vil vi lære mere om at gange store tal med hinanden. Det her kan dog vise, at vi i virkeligheden kan gange et hvilken som helst tal med 10, når vi ved, at vi bare skal tilføje et 0 bagved. Lad os nu kigge på 11-tabellen. Den er lidt sværere. I starten er det forholdsvis nemt, men når vi skal gange 11 med store tal, bliver det lidt sværere. 11 gange 0 er let, det giver 0. 11 gange 1 er også let, det giver 11. Og nu kan vi snart se et mønster. 11 gange 2 er det samme som 11 plus 11, eller 2 plus 2 11 gange, det er lige med 22. 11 gange 3 er lige med 33, 11 gange 4 er lige med 44. Forhåbentlig er mønstret tydeligt nu. Hvad giver 11 gange 5? Det er lige med 55. Og 11 gange 6? Det er lige med 66. Og 11 gange 7 er selvfølgelig lige med 77. 77. Vi skriver blot det tal, vi gangede med 11 to gange. 11 gange 8 er lige med 88. 11 gange 8 er lige med 88. 11 gange 9 er lige med 99. Hvad giver 11 gange 10 så? 11 gange 10. Og det vil jo egentlig være oplagt at sige, at det er lige med 1010. Det er dog forkert. Mønstret, vi kan se, virker altså kun, når vi ganger 11 med et cifret tal. Det virker kun, når vi ganger 11 med tallene 1 til og med 9. 11 gange 10 kan vi lave på forskellige måder. Vi kan eksempelvis tage 11 gange 9 plus 11. Det er det samme som 99 plus 11. Vi kan altså sige 99 plus 11, det er lige med 110. Og 99 plus 11 er altså lige med 110. Vi kan også bruge det, vi lærte tidligere i videoen omkring tidtabellen. Når vi ganger 11 med 10, skal vi blot tilføje et 0 bag på 11. Det giver også 110. Og lad os så lave 11 gange 12. Vi skal altså regne ud, hvad 11 gange 12 er. 11 gange... Åh, nu er jeg vist klokket i det. Det var jo ikke meningen, hvis vi skulle lave 11 gange 11 først. Vi skal regne ud, hvad 11 gange 11 er. 11 gange 11 er 11 mere end 10 gange 11. Her skal der stå 11 og ikke 12. Vi lægger altså 11 til de 110. 110 plus 11 er lige med 121. Der er faktisk også et mønster, når vi ganger 11 med større tal. Det ser vi på i en anden video. Hvad giver 11 gange? Nu nåede vi til 12. Hvad giver 11 gange 12? 11 gange 12 er det samme som 11 plus 11 12 gange, eller 12 plus 12 11 gange. Vi kan også finde svaret ved at lægge 11 til svaret på 11 gange 11. Vi kan altså lægge 11 til 121. 11 plus 121 er lige med 132. 121 plus 11 er altså lige med 132. Vi kan også løse stykket på en anden måde. Vi kunne først have regnet 10 gange 12. Det er lige med 120. Når vi ganger 11 med 12, ganger vi 12 med 1 mere, end da vi gangede med 10. Svaret er altså 12 mere end 120. 12 plus 120 er også lige med 132. Der er altså to måder, at man kan løse de her gangestykker på. Og lad os nu kigge på 12-tabellen. Når vi har lært 12-tabellen, er vi klar til at løse alle gangestykker. Vi vil lave en masse svære gangestykker i de næste videoer. 12 gange 0 er super let. Det giver 0. 12 gange 1 er også let. Det giver 12. Og nu bliver det spændende. Hver gang vi ganger med 1 mere, skal vi lægge 12 til. 12 gange 2 er altså lige med 24. 12 plus 12 er 24. 12 gange 3. 12 gange 3 er lige med 12 plus 12 plus 12. Det er det samme som 12 gange 2. Åh, oh, det kører ikke rigtigt for mig lige nu. 12 gange 2 plus 12. Det er igen det samme som 24 plus 12. Svaret er altså 36. 12 gange 4 er lige med 48. 12 gange 4 er lige med 48. Der er mange forskellige måder, man kan gribe det her gange stykke an på. Man kan sige, at 11 gange 4 er lige med 44. Til det skal vi så lægge 4, fordi vi ganger 4 med 1 mere. Vi kan også sige, at 12 gange 3 er lige med 36, og at lægge 12 til det, det giver også 48. Begge måder er rigtige. Faktorernes orden er nemlig ligegyldig, når vi ganger. 12 gange 5 er lige med 60. 10 gange 5 er 50. 11 gange 5 er 55. Så 12 gange 5 er altså lige med 60. Hvad giver 12 gange 6? Svaret vil være 12 mere end det her. 60 plus 12 er lige med 72. 12 gange 7 er lige med 12 mere end 72. 12 plus 72 er lige med 84. Selv når man bliver meget rutineret, er det her en god måde at gange på. Det er en god idé at tage udgangspunkt i et gangestykke, man er helt sikker på. Det kunne for eksempel være 12 gange 5. Vi ved, 12 gange 5 er 60. Hvis man skal regne 12 gange 6, kan man hurtigt lægge 12 til 60. 12 gange 8 er det samme som 12 gange 7 plus 12. Det er altså 84 plus 12, det giver 96. Hvad giver 12 gange 9? For at finde ud af det, skal vi lægge 12 til det her. 96 plus 12 er lige med 108. 12 gange 10 er let. Vi tilføjer bare et 0 bag på 12. Det giver 120. Vi kunne også have sagt 108 plus 12. 12 gange 11 regnede vi tidligere. Det giver 132. Det giver 132. 12 gange 12, det er lige med 144. Hvis vi havde et dusin æggebakker med et dusin æg i hver, ville vi have 144 æg. Et dusin er 12. Vi kan altså ofte komme ud for at skulle bruge 12-tabellen. Nå, nu har vi lært alle de tabeller, vi har brug for at kunne. Jeg vil sige, at det vil være en rigtig god idé at bruge noget tid på at lære de her tabeller helt udenad. De er meget vigtige i fremtiden, når du skal regne svære gangestykker. Det er en god idé at øve dig på tabellerne, hvis du på et tidspunkt ikke har noget at lave. Måske kan du få dine forældre til at teste din viden, eller du kan lave en konkurrence med dine venner, hvor det gælder om at huske de små tabeller. Det vigtigste er, at man hele tiden øver sig på de her tabeller, så de kommer til at sidde fast i ens hukommelse. Det vil være en kæmpe fordel at kunne dem, når du skal i gang med noget sværere matematik. God fornøjelse med det! Og vi ses i næste video.